Aldersopsparing, også kaldet aldersforsikring, er en pensionsordning, hvor du hverken betaler skat eller afgift, når du går på pension og får pengene udbetalt. Aldersopsparing er nok en af de mest oversete muligheder, der findes derude på markedet, og det er min generelle opfattelse, at mange ikke engang er klar over, at den her mulighed den eksisterer. Aldersopsparing, det er en pensionsordning, hvor der altså er nogle ekstra fordele, der gør, at det kan give rigtig god mening for rigtig mange mennesker, og så komme i gang med at så udnytte deres aldersopsparing også. I den her video, der kommer jeg til at give jer et overblik over, jamen hvad er en aldersopsparing? Hvad er det for nogle regler, man skal være opmærksom på? Så skal vi se på, hvordan man kommer i gang med at så oprette en aldersopsparing. Og til sidst skal vi tale om investering. Altså, hvad kan det give mening at investere i på en aldersopsparing? For det giver alt andet lige rigtig god mening at så få sine penge til at vokse til endnu mere gennem investering. Netop da du bliver beskattet med en væsentlig lavere skattesats, det der hedder PAL-skat, på blot 15,3%, når du altså investerer via en aldersopsparing. Hvis du får noget ud af den her video, så vil jeg sætte rigtig stor pris på, hvis du gider også at klikke på like-knappen. Det hjælper altså min kanal her super meget. Det er en kanal, hvor jeg laver videoer omkring investering og privatøkonomi. Så hvis det er noget, du lettere vil følge med i fremtiden, så overvej også at klikke på abonner-knappen. Hvis du allerede i dag har en aldersopsparing eller overvejer at oprette en aldersopsparing, så skriv det rigtig gerne ned i kommentarfeltet. Og knyt eventuelt også en kommentar til, hvis du investerer noget via en aldersopsparing, hvad har du så rent faktisk investeret i? Lad os starte med at få de helt praktiske detaljer på plads. Hvad har du behov for at vide i forhold til det her med aldersopsparing? Hvad er det for nogle skatte- og afgiftsregler, der gør sig gældende? I forhold til indbetaling, altså du har mulighed for hvert år at så indbetale på din aldersopsparing. Beløbet det er for 2023 på 8.800. Man kan godt komme til at indbetale mere end det, men så vil du altså blive pålagt en afgift på 20%. Det er sådan, at hvis du har maks 7 år til din officielle folkepensionsalder, så kan du indbetale et væsentligt højere beløb. For 2023 der lyder det beløb på 56.900 kroner. Der er dog lige det men, at hvis du i forvejen får udbetalinger fra andre pensionsordninger, f.eks. en ratepension, jamen så er beløbet stadigvæk blot de her 8.800 kroner. Og så tænker man måske 8.800 kroner, er det overhovedet værd at komme i gang med det for det lille beløb i forhold til, hvor meget man jo kan investere på et almindeligt aktiedepot i stedet for eksempel. Noget man skal jo tænke på, det er jo, at de her penge, det er jo først noget, man kommer til at gøre brug af, når man når ens pensionsalder. Og 8.800 kroner, når man tager højde for renters rentes effekt, og især hvis du samtidig investerer pengene, jamen så kan de her 8.800 kroner om året udmønte sig i rigtig mange penge, når man engang går på pensionen. Og det er jo så sammenholdt med noget, der er jo rigtig vigtigt i forhold til aldersopsparing, netop at der ikke er noget skat, når du engang får udbetalt pengene. Når vi for eksempel har ratepensionen, jamen de udbetalinger, du får derfra, jamen der bliver du pålagt almindelig indkomstskat, og ratepensionen kan også have en påvirkning på udbetaling af folkepensionen. Det er ikke aktuelt, når vi har at gøre med aldersopsparing. Selvom aldersopsparingen måtte vokse til et kæmpe beløb, jamen så er de udbetalinger, du får derfra, det går ikke ind og påvirker beløbsudbetalingen fra folkepensionen. Normalt set så vil man få et nedslag i det, der hedder pensionstillægget af ens folkepension, når man får udbetalinger blandt andet fra ens ratepension, men det er altså ikke aktuelt ved den her aldersopsparing. Det ligger nok lidt i sig selv, at det her det er noget, der er beregnet til, at man skal have udbetalt når man engang går på pension. Man har dog mulighed for at så få udbetalt sine aldersopsparing før tid. Hvis man dog vælger at gøre det, så vil man blive pålagt en afgift på 20% af hele beløbet. Så hvis man går sådan og lidt spekulerer, kan det betale sig, så som udgangspunkt nej. Og du kan jo så heller ikke gøre brug af de her optimerede skatteforhold, der jo gør sig gældende, når du investerer via en aldersopsparing. Fordi det er netop noget af det essentielle, altså det, at du rent faktisk kan investere dine penge via en aldersopsparing. Og når du gør det, så er det afkast, der opstår undervejs. Det bliver pålagt det, der hedder PAL-skat. Og den skattesats, den er altså kun på 15,3%. Og det kan man sige fungerer lidt på samme måde som en aktiesparekonto, for her der bliver du også lagerbeskattet. Men altså igen, når du benytter aldersopsparingen her, jamen så er satsen altså kun på 15,3%. Hvordan kommer man så i gang med at så oprette en aldersopsparing? Allerførst så er det vigtigt at sige, at der findes både private ordninger, og der findes også arbejdsgiverindbetalte ordninger. Det er dog langt fra alle arbejdsgiver, hvor man har en aldersopsparing igennem. Så det er noget, man lige skal undersøge først. Har man i forvejen allerede en aldersopsparing? Der kan man gå ind på pensionsinfo.dk, hvis man vil have et overblik over sine pensionsordninger. Her vil det fremgå, hvis man allerede i dag har en aldersopsparing. Men hvis man altså ikke har det, så kan man selv gå ind og så frit oprette en aldersopsparing. Det kan man gøre både hos diverse banker, du kan også gøre det hos diverse pensionsselskaber, eller du kan benytte sådan noget som for eksempel Nordnet.
Der kan være forskel på alt efter, hvilken udbyder du vælger i forhold til, jamen, hvad kan du rent faktisk gøre med de penge, du så indbetaler på din aldersopsparing. Hos nogle udbydere, jamen, der vil der være frit valg i forhold til, jamen, hvad kan du så rent faktisk investere i, hvad for nogle værdipapirer kan du gå ind og så købe. Der kan også være nogle udbydere, hvor det er lidt mere lukket, hvor det oftest vil være de her puljer, blandt andet nogle banker. De tilbyder kun, at du kan investere i bankens egne puljer. Noget, der oftest alt andet lige ikke vil kunne betale sig i forhold til blot at kunne vælge en passiv bred indeksfond for eksempel. Men den mulighed, den er altså også derude. Hvis man selv ønsker at så stå for sine investeringer, så er noget, man med fordel kan vælge, det er blandt andet Nordnet. Inden på Nordnets hjemmeside, der kan du gå op under det, der hedder tjenester og så pensionsdepot. Her har du mulighed for så let og så oprette en aldersopsparing. Du kan også flytte din aldersopsparing til Nordnet. Den mulighed er der også. Der kan du gå ind under samme menu og så vælge det, der hedder flytte din pension. En af grundene til, at jeg synes, at Nordnet kan være et rigtig godt valg, jamen det er, at der her er frit valg i forhold til, jamen hvad vil du rent faktisk investere i. Vil du investere i enkeltaktier, vil du investere i indeksfonde, vil du investere i nogle obligationsfonde for eksempel, så er mulighederne hos Nordnet, de er væsentligt større. Og så skal man så også huske det med, at når du benytter sådan noget som en platform som Nordnet, så er det oftest også billigere at købe værdipapirerne, end det er hos nogle banker og pensionsselskaber. Og i og med, at vi jo kun har at gøre med det her beløb på 8.800 kroner om året, så er det også ret vigtigt, at den kurtage, altså de handelsomkostninger, der er forbundet, de ikke er alt for høje. Når du så har oprettet din aldersopsparing, og du har overført de her 8.800 kroner om året, så kan du vælge at lade pengene stå, og så bare trække de renter, der nu engang kan trækkes. Men altså, når vi nu har at gøre med en aldersopsparing, og når der jo for langt de fleste vil være tale om, at det er en langsigtet løsning, der vil være lang tid, før man rent faktisk skal bruge de her penge, jamen så kan det give rigtig god mening at så få investeret pengene i stedet for. Og selvom vi kun har at gøre med de her 8.800 kroner, så kan det altså vokse til rigtig mange penge. Bare lige for at tage et meget simpelt eksempel. Det gennemsnitlige aktiemarked, det leverer omkring de her 10% i afkast gennemsnitligt om året. Og hvis vi bare tager udgangspunkt i, at man tager 8.800 kroner, investerer dem hvert år over en periode på 40 år i det her gennemsnitlige marked, så kan det beløb altså vokse sig til 3,9 millioner kroner, når man altså når sin pensionsalder. Så er der jo selvfølgelig noget PAL-skat undervejs, og det reelle beløb vil jo nok blive lidt mindre, men altså, det er bare lige for at vise, det er rigtig meget, som de her 8.800 kroner potentielt kan vokse til, når man altså sørger for at få dem investeret. Så det her med bare at sige, at 8.800 kroner om året, det er ikke særlig meget, det gider ikke at fokusere på. Det kan altså være rigtig mange penge, man kan sige farvel til. Og så jo sammenholdt med, at man skal jo tænke på, at der jo ikke er nogen skat, når man får den udbetalt. Hvad skal man så vælge at investere i, når man så har fået oprettet sin aldersopsparing, og man har besluttet, at pengene de skal altså kunne stige til noget mere? Jeg vil nok kigge mod og så holde det så simpelt som muligt. Du har muligheden for at købe enkeltaktier, du har muligheden for at købe forskellige fonde, alt efter hvad man nu ønsker. Men i forhold til, at det jo kun er et beløb på de her 8.800 kroner om året, i hvert fald for langt de fleste og for den største del af tiden, jamen så kan det give rigtig god mening at lade være med at så købe alt for mange værdipapirer. Netop fordi, at hvis du skal betale kurtage 4, 5, 6 gange, eller hvor meget det måske kan løbe op i, jamen så ryger rigtig mange af dine penge altså til de her handelsomkostninger. Så især med sådan noget som aldersopsparing, så giver det ekstra god mening at så holde det super simpelt. Det er i hvert fald det, som jeg nok selv vil foretrække. I forhold til, når man så skal holde det simpelt her, så kan det give rigtig god mening at så kigge mod det, der hedder indeksfonde. Og indeksfonde, det er her, hvor du blot ved at købe et enkelt værdipapir, kan få eksponering mod rigtig mange aktier på én gang. Det kan fx være et dansk marked, et amerikansk marked eller et globalt verdensmarked, som du altså kan få eksponering imod blot ved at købe et enkelt værdipapir. Oftest, når man taler om indeksfonde, så taler man om det, der hedder investeringsforeninger og ETF'er. Når vi har at gøre med aldersopsparing og pensionsordninger generelt set, så når du investerer via de her pensionsløsninger, så bliver alt beskattet ens. Og når vi ved det, så giver det rigtig god mening at så investere i de produkter, der som udgangspunkt er billigst. Og når vi har at gøre med indeksfonde, så er det altså ETF'er. De har som oftest en væsentlig lavere OOP, årlige omkostninger i procent, i forhold til investeringsforeninger. Hvad for nogle skal man så investere i? Jeg har fundet et par enkelte frem. Det behøver ikke være nogen af dem, man skal vælge, men det er bare for at vise nogle af de simple, man kan eventuelt overveje. Det kan fx være S&P 500, der kommer fra iShares. Her får du eksponering mod 500 af nogle af de største virksomheder på det amerikanske marked. Det er en fond, der er rigtig billig at så købe sig ind i. Hvis man gerne vil have det lidt bredere, så kunne man kigge mod sådan noget som Luxor Core, MSCI World. Her får du eksponering mod et bredt verdensmarked, alle de udviklede lande i verden. Så det vil sige både USA, det vil sige europæiske lande, det er Japan. Og nogle af alle de her lande, vi betegner som at være udviklede lande. Man kan også gå endnu bredere og så for eksempel vælge en ETF.
fra iShares, der hedder ACWI. Her får du også det, der hedder Emerging Markets med, som er de her lande, der er under økonomisk udvikling. Så det er for eksempel sådan noget som Kina og Indien også, man vil få eksponering mod ved at investere i en fond som den her. Der findes som sagt et hav af forskellige ETF'er derude, man kan investere i, men det her det var jo bare et par eksempler på nogle af dem, man kunne overveje, hvis det bare skal være super simpelt, og man blot vil holde sig til en enkelt ETF eller et enkelt værdipapir. Har du nogle spørgsmål i forhold til aldersopsparing, så skriv rigtig gerne dit spørgsmål ned i kommentarfeltet, så skal jeg efter bedste mulige evne prøve at så besvare det. Har du ikke allerede gjort det, så smid også rigtig gerne et like efter videoen her. Det hjælper min kanal super meget. Tak fordi I så med. Til vi ses igen næste gang, kan I have det rigtig godt. Hej.